De klager om alt mellem himmel og jord. Når de ikke vil finde sig i noget længere, så ved de også, hvordan de skal få gjort noget ved det. Det, at de henvender sig, er jo et bevis på, at de mener, at de kan faktisk ændre noget. Ulrik Lange, du er månedens forsker i denne her måned, og du er i færd med at forske i klagekultur i 1700-tallet i København. Hvad folk klagede over til magistraten i 1700-tallet, men har de egentlig på det her tidspunkt under enevælden i København nogle rettigheder overhovedet? Ja, det skulle man ikke tro. Altså, når man ser kaster et hurtigt blik på enevælden, så har man sådan et indtryk af, at det er sådan et tyrannisk system med underkuede undersåtter, som ikke overhovedet har noget at sige. Men faktisk så kan vi se i vores forskning her, at rigtig mange af københavnerne har en meget veludviklet sans for, hvornår noget er ret, og hvornår noget er rimeligt, og hvornår noget er urimeligt. Det vil altså sige, at de har en klar idé om, hvad de vil finde sig i, og når de ikke vil finde sig i noget længere, så ved de også, hvordan de skal få gjort noget ved det, så henvender de sig til Københavns bystyre for at få bystyret til at gribe ind. Jamen, hvad klager de så over? Jamen, de klager om alt mellem himmel og jord, alt lige fra helt personlige forhold, der handler om ægteskabelige skamysler, til noget, der handler om handel, og noget, der handler om økonomiske transaktioner. Det kan også handle om, at der er noget, kan man sige, på gader og stræder, som ikke er, som det burde være, at der er noget, der ikke fungerer ordentligt, at der er nogen, der har bygget uden at have fået en ordentlig byggetilladelse, og alle den type af klager, som man også ville finde i dag. Men her, der har vi altså alle de her meget, meget, meget forskellige arter klager samlet det samme sted, og det er særligt interessant det her med, at man altså har haft en opfattelse af, at alle de uretfærdigheder, man synes, man ser i det daglige, dem henvender sig man så et sted for at få gjort noget af det. Her ser vi jo en mand, Josef Dominikus, som klager over sin kone, at hun er forfaldet til stærk drik, og det fører til hans ruin. Men til sidst så står der noget meget pudsigt her, og det er også noget med, at hun har overfaldet ham med skældsord. Hvorfor han har indeklemt hende i kammer til forbedring. Så pludselig får man altså indtryk af, at det er måske lidt værre at være hende, fordi hun er altså indeklemt i kammer til forbedring. Ikke? Men det er alligevel ham, der klager. Og han beder ellers om assistance til at stilles, eller til at skilles ved dette. Ikke? Siger de her klager også noget om borgernes selvopfattelse, altså om, hvor de synes, grænsen går for, hvad der er ret og rimeligt? Ja, i allerhøjeste grad. Man kan jo især se det her med, at folk henvender sig jo netop og klager, fordi de har en eller anden forventning om, at de vil blive hørt, og de har en forventning om, at der vil blive gjort noget ved det, de klager over. Altså, hvis det er bare sådan, at de bare tænkte, at der er ikke noget at gøre, så vil de jo heller ikke henvende sig. Så det er altså jo i sig selv et bevis. Det, at de henvender sig, er jo et bevis på, at de mener, at de kan faktisk ændre noget. Og det, for os i vores projekt her, er det jo også interessant at se, hvordan tingene faktisk forandrer sig. Hvordan folk klager over forskellige ting i løbet af det århundrede, vi beskæftiger os med. Det vil altså sige, at på den måde afspejler det både noget, der forandrer sig omkring folk, men også at opfattelsen af, hvad der er ret og rimeligt, og hvilken indflydelse man har, den forandrer sig også i perioden. Kan alle klage? Altså er det høj og lav i et samfund, der kan klage, eller er det kun de sådan mennesker, der har et godt navn i offentligheden, der Nej, kan klage? Nej, det er faktisk alle mulige fra alle samfundslag. Man kan sige, selv de folk, der er lavest i hierarkiet, for eksempel folk, der er ansat som tjenestefolk, de henvender sig også. Så har de måske haft en skriver til at skrive klagen for dem. Nogle gange henvender de sig også mundtligt til bystyret og fremfører deres klage foran bystyret. Så det er simpelthen høj at lave, der på den måde ligesom, kan man sige, tager sig selv alvorligt og forsøger at få indflydelse på deres eget liv ved aktivt at gå ind i de her processer.